Så hvad er det her politisk sommerlejr for noget? Det er, at det ved jeg sgu ikke rigtigt. jamen, Prøv, hvis du ikke har nogen andre spørgsmål til selve kurset, så tror jeg bare, at vi slutter her. Vi afholder Politisk Sommerhøjskole for at samle en masse rigtig seje og engagerede mennesker for at diskutere temaet i år, som jo er magt. Hvordan opnår man magt? Skal man opnå magt? Hvad kan vi bruge magten til? Hvordan kan vi bruge den til at skabe et bedre samfund? Og selvfølgelig samler vi også folk for at have bare generelt gode diskussioner og en dejlig uge sammen.